Hej. Goddag. Dagens emne er Aung San Suu Kyi. Hun er leder af oppositionspartiet NLD, National League of Democracy. Hun blev sendt i husarrest efter valget i 1990. Og der har hun så siddet med nogle små pauser indtil nu. Hvor at hendes husarrest så stopper her den 13. november. En uge efter valget. 7. november. Velkommen tilbage fra Kendingsmelodien. Og vi har som sagt om Aung San Suu Kyi. Hun blev født i 1945, og hun deltog i 1995 i det demokratiske valg i Burma. Hvor hun vandt stort over militærjuntaen, som havde lavet sådan en militærdiktatur indtil da. Hun vandt stort over deres parti, som er USPD. Union, Solidarity and Development Party. Juntaen accepterede ikke resultatet, og Aung San havnede i husarrest. Hun er datter af en anden stor frihedshelt i Burma. Hendes far Aung San, som gav hende det samme navn som ham. Så hvorvidt Aung San er et dreng- eller pigenavn, det kan man jo ikke vide. Han kæmpede for Burmas frihed fra det britiske imperium. Hun har siddet i husarrest i 14 af 20 år, og hun blev lukket ud i 2002. Sidste gang altså. Sidste gang, hun blev spadet ind igen i 2003, og der har hun siddet lige siden. Det er et år. I 1991, der vandt hun både Europas, eller EU's, og Nobels fredspris for sit arbejde for demokrati i Burma. Pretty big achievement. USA og den vestlige verden har gjort rigtig meget for at få hende løsladt. Så valget kunne have foregået helt demokratisk. Og fair. Barack Obama han tog faktisk til Shanghai og mødtes med Burmas præsident, senior general Tan Sway, i 2009, og det var første gang i 46 år, at en amerikansk og en burmesisk præsident mødte hinanden officielt. I et burmesiske valg... Ja. I det burmesiske valg... bliver der lavet t-shirts med... partiernes logo. Ej, altså ikke lige, men... og slogans og billeder. Logo og slogan. Og billeder. Politiske billeder. Det gør hendes parti også, selvom de ikke deltager i valget. NLD. Husk at købe Mac. Buy it now. Please. Online store. Yes. De har valgt ikke at stille op. Til valget, fordi de ikke synes, at det foregår på en fair demokratisk måde, når hun ikke må være med. Så de vil ikke sætte op mod uden hende. Til gengæld har I lavet en kampagne for det burmesiske folk. En non-voting kampagne, som opfordrer folk til ikke at stemme overhovedet. Fordi så vil det jo ikke være et valg, hvis der ikke må stemme. De har så trykt sådan nogle t-shirts, hvor der står på, at man ikke må stemme, eller man skal lade være. Non-voting. Non-voting. Køb Mac. Ja, det må vi endelig ikke glemme. Køb Mac. Køb Mac'en nu. Please. Forresten, så skal vi også lige sige, at vi er blevet opmærksomme på, at en hel masse andre fra vores klasse også er i gang med nogle blogs. Yes. Altså I er det rigtige sted, men hvis du gerne vil have noget supplement, så kan I prøve at besøge dem. Vi kommer et link der. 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 Der.
lige her. Hvor mange grupper er der? Det ved jeg ikke, det er lige meget. Vi laver et stort link, som giver et link til the subscription, eller til vores infobox lige hernede under. Kommer til at være hernede. Der! Ja! Og der vil I kunne finde mange af de andre blogs, som der bliver lavet. Du skal købe Mac. Ja. Og så har en af pigerne fra vores klasse lavet en video om OD, som samler ind til Burma. Yes. Klik her for at se den. Ja. Mere er der vist ikke at sige. Vi er slet ikke blevet forstyrret den her gang. Det er faktisk første gang, at der er ikke klar. Så ja. Nu skal I til Cosmos. Han er nu skal vi til Cosmos og høre noget om Burma. Ja. Og han øl. Kan I have en rigtig god dag. Du skal købe Mac. Og vi ses. TTYN bitches. I skolen kommer jeg til at se det her. Det er okay.